Flere teologer er blevet så stødt over en sognepræsts nye bog, at de har besluttet at klage over ham til biskoppen i Roskilde Stift. Det er bogens tema, den er gal med. Poul Joachim Stender, som forfatteren hedder, har nemlig skrevet en bog om sex og kristendom. Sognepræst Poul Joachim Stender vil gerne tale om sex, også når han træder gennem døren til sin kirke. Jeg tror faktisk, at folk har brug for, at det er andre end pornobutikkerne og sidenipien, der fortæller noget om det erotiske. Men kirken kan lægge noget smukt ind i det erotiske liv også. Så i sin nye bog skriver han om alt fra sex mellem homoseksuelle til onani. Bibelen er en sexladet bog, og mennesket er skabt som et erotisk væsen af en erotisk Gud. Men den går slet ikke, lyder det fra en mangeårig forsker i kristendommens historie. Et af hans eksempler er en tekst fra nadverritualet, hvor der som indledning til nadveren siges, velsignet være den, der kommer i Herrens navn. Nemlig den mand eller den kvinde, der får en orgasme og er taknemmelig over for Gud, at han skænker en noget så smukt som en orgasme. Historisk er det sludder og vrøvl, og jeg synes, den er vulgær og plat. Også Poul Joachim Stenders noget anderledes tolkning af Jesu opstandelse er faldet Carsten Bregengaard for brystet. Den korsfæstede opstår, som den slatne penis rejser sig igen efter en udløsning. Det at få en orgasme, komme, som man siger, og så et par timer efter igen kunne rejse sig, det er da også en form for en lille opstandelse. Altså, manden har sex på hjernen. Så nu har Carsten Bregengaard sammen med en kollega meldt bogen til biskoppen i Roskilde. Vi vil gerne finde ud af, om der slet ikke er nogen grænser mere. Jeg ventede, de ville komme, og jeg glæder mig til en rigtig god debat med dem. Hvis biskoppen afviser klagen, vil Carsten Bregengaard sende den videre til Kirkeministeriet.